tog en cykel og cyklede afsted. Hun bor sådan 10 minutter væk fra mit hus, og jeg havde glemt lygterne, så jeg cyklede gennem skoven, og der var ret mørkt, så det var ved at være lidt sent. Klokken har vel været 8 eller sådan noget. Og så kunne jeg lige pludselig høre sådan lyde, og det var som om der var, først så føltes det som om der var bare folk over det hele, og jeg hørte noget forskellige steder fra, men så lige pludselig så var det som om der var et eller andet bag mig, og så blev jeg forvirret, og jeg turde næsten ikke kigge tilbage, men jeg cyklede bare videre på den her sti, men så lige pludselig så væltede jeg på cyklen, og jeg kunne ikke rigtig se noget, fordi det var mørkt, og jeg slog hovedet ret hårdt, og så må jeg være besvimet, fordi jeg kan ikke huske, hvad der skete. Men der var et eller andet, jeg kunne mærke, der var kommet et menneske hen til mig. Jeg troede, det var en, der ville hjælpe mig op, fordi jeg var faldet. Men jeg vågnede så sådan, jeg ved ikke, hvor lang tid bagefter. Men så stod der en sådan bøjet over mig. Jeg ved ikke, han lød bekendt, men jeg ved ikke, han havde en maske på, så jeg kunne ikke sådan. Og den var sådan trukket over hele hovedet, så der var slet ikke noget at se, og det var så mørkt, så jeg kunne. Og det var bare så forvirrende, fordi at der var så mørkt og koldt, og så da jeg vågnede, så var det, han rev sådan i mig og begyndte at tage tøjet af, og jeg kunne ikke gøre noget imod ham, fordi så slog han mig i hovedet, og så forsvandt det hele igen, så kan jeg ikke huske mere.